Jeg er i gang med Sophie Hood fra Petit Knit, og i denne her video, det vil jeg vise, hvordan vi monterer det her hul, vi har på selve hætten, altså syr det sammen med madrasning. Allerførst så vil jeg lige gennemgå det tekniske, vi skal vide, når vi skal sy madrasning i retstrik. Når vi skal det, så syr vi fra rille til rille til rille til rille. Og hvis vi kigger på sådan en rille her, sådan en som jeg har liggende her, så kan vi se, at i den er der buer, der vender nedad, og buer, der vender opad, og en, der vender nedad, og en, der vender opad. Og de ligger altså skiftesvis her i sådan en rille. Og når vi skal sy det her sammen, så skal vi skiftesvis sy fra en bue, der vender opad, til en, der vender nedad. Så inden vi går i gang, så kigger vi lige rigtig godt på vores arbejde her og beslutter, hvilken side vi vil sy i en, der vender nedad, og hvilken side vi vil sy i en, der vender opad. Når vi syr, så vil vi gerne sy så langt ude mod kanten som muligt. Så hvis jeg kigger her, så har jeg en, der vender nedad, en, der vender opad, og herude, der har jeg altså en, der vender nedad. Så hvis jeg besluttede, at jeg gerne vil sy i den yderste, jeg kan se på den her side, der vender nedad, så skal jeg på den anden side finde den yderste, der vender opad. Så hvis jeg kigger her, så har jeg en, der vender opad her, en, der vender nedad her, og så har jeg helt herude den næste, som altså så er en, der vender opad. Når vi syr, så syr vi fra retsiden af, og vi starter i toppen af huen, altså her. Jeg har sat sådan en lille meter garn på en uldnål, og jeg syr altså en anden farve, og det skal du selvfølgelig ikke gøre, det er bare sådan, så du bedre kan se, hvad jeg laver. Allerførst så skal jeg finde toppen af den her hue og finde de to midterste riller. Og hvis jeg kigger her, så vil jeg umiddelbart sige, at det er denne her og denne her, der er de to, der ligger i midten. Så det er altså de to, jeg starter med at sy i. Jeg har besluttet, at jeg på denne her side vil sy i den yderste, jeg kan se, der vender nedad, og på denne side vil sy i en, der vender opad. Og jeg starter i den side, der vender nedad, så jeg skal altså, hvis det her er det midten, starte i den rille, jeg har her. Jeg drejer det lige lidt, så jeg kan finde den yderste, der vender nedad. Jeg kan se, at jeg har en, der vender nedad her, en, der vender opad her, og her der har jeg den yderste bue, jeg kan få øje på, der vender nedad, så det er altså den, jeg starter i. Så trækker jeg lige mit garn til, så jeg har en ende til at hæfte senere, sådan der, og så skal jeg over i rillen ved siden af, altså den, der ligger her, og finde den yderste, der buer opad. Og igen, så drejer jeg det altså lige lidt, så jeg kan se det her. Det er denne her rille, jeg skal have fat i, og jeg har en her, der vender opad, en her, der vender nedad, og herude har jeg en, der vender opad, som er den, jeg hopper ind under. Så har vi altså syet igennem de første to riller her, og så bevæger vi os opad. Så jeg har lige syet i den rille, der ligger her, så den næste, jeg skal have fat i, det er den, der ligger her, og på den her side syr jeg i buer, der vender nedad. Så her der har jeg en, der vender op, så har jeg en her ved siden af, der vender nedad. Så hopper jeg hen til den anden side og finder den næste rille. Jeg har lige syet i den, der ligger her, så jeg skal op i denne her og finde den yderste, der vender opad. Den her vender nedad, og denne her vender opad. Sådan arbejder jeg fra rille til rille. Retur til den anden side. Jeg har lige syet i denne her. Denne her vender opad, så denne her ude vender nedad. Og retur til denne her side, hvor jeg skal finde den yderste, der vender opad. Jeg har en her, der vender nedad, så jeg har denne her ude, der vender opad. Og lige her i starten, der er der ikke risiko for, at vi får strammet noget alt for meget, fordi at vi har en
løs ende hernede, men når vi arbejder os op igennem, så skal vi altså til at passe på, at vi ikke får strammet for meget, når vi syr det her sammen. Jeg har lige syet i en, der vender opad på den her side, så jeg skal retur til denne her, og finde den yderste, der vender nedad. Der er en, der vender opad der, og en, der vender nedad her. Og retur til denne her. Jeg kigger på min række her. Der er en, der vender opad, en, der vender nedad, og en her, der vender opad. Og sådan fortsætter jeg altså bare hernedad og passer på, at jeg ikke får strammet for meget. Nu har jeg lige skiftet garn til min egen farve, sådan så I kan se, hvordan det ser ud her i sammensyningen. Og jeg mangler nu lige den sidste rille her. Jeg har den herover med en, der vender nedad. Og den sidste herover med en, der vender opad. Sådan der. Så trækker jeg det her garn ud på vrangsiden. Og hvis der er behov for at lige give den et sting her for at samle den, det har jeg ikke rigtig behov for, så kan man jo lige gøre det. Men ellers så skal jeg bare hæfte ender nu.